Nu skal vi i gang med at træne. Seriøs træning. Jeg skal træne guns. Hippity guns. Med Danmarksmesteren i dag. Der skal vi lige gennemgå nogle hurtige idéer og øvelser til armtræning med kropsvægt. Og vi skal ramme biceps, vi skal ramme triceps. Og det vil sige, at vi skal træne nogle trækøvelser, vi skal træne nogle presøvelser. Den første øvelse, vi starter med, det er en øvelse til biceps, som I kan træne stort set vores man kan træne derhjemme, vi kan træne i fitnesscenter. Det eneste, det kræver, det er et TRX. Man kan også træne det i ringen, det er der i de fleste fitnesscenter, som en gymnastring. Man tager sit greb, så ser man fødderne, trækker armen, og så bøjer man ind i armen. Det vil sige, bøjer biceps og sikrer mod at ramme panden med håndfladen. Rigtig god øvelse, fordi det er rigtig svært at snyde på nogle måder. Man er simpelthen nødt til at bruge sin biceps for at trække sig op.